Hvordan kommer du i kontakt med Hvidovre Forum? Det gør du ved at gå ind på nettet på vores hjemmeside, som hedder ordblind.info. Der kan du se alle kontaktoplysninger. Du kan også skrive til os på admin@hvidovreforum.dk. Eller du kan kontakte os over telefonen på 36 78 83 30 eller 42 33 0919.